Franco Priami, Jalen Brian Sapp fra Thailand, og fra Puerto Rico har vi Samuel Gonte. The man in charge to dedicate the world famous from the United States of America, Mr. Steve Smoker. Og herovre, mine damer og herrer, Leo Gamez fra Venezuela, 39 år, og han vejer 52,7 kilo. Den officielle udfordrer til Johnny Bredals mesterskaber er kommet til landet med en rekordliste, der lyder på 34 sejre, en kamp er endnu uafgjort, og kun 8 nederlag figurerer på den fornemme rekordliste. 26 af de 34 sejre, de er vundet på knockout. Af de 43 kampe, han har bokset som professionel, er næsten halvdelen bokset som titelkampe. Og Gamez har været verdensmester i ikke færre end 4 vægtklasser. Mine damer og herrer, fra Venezuela, Leo Garrido Gamez! Vores regerende verdensmester Johnny Bredal, han er 34 år, og han vejer til aften en titelkamp 53 kilo. Johnny har siden han blev professionel i 1992 bokset 54 kampe. Det er blevet til 52 sejre og kun 2 nederlag. 26 gange har Johnny stoppet sine modstandere før tid. Johnny har også i denne kamp været 8 uger i træningslejr i USA, hvor han under ledelse af sin amerikanske træner Freddie Roach har sparet 110 runder, så der er ingen tvivl om, at Johnny han er i sit livsform. Og sammen med jer i salen, kære venner, der er jeg helt sikker på, at vi skal se intens og veloplagt Mr. Boxing himself, Johnny Bredal! Ja, du er publikum for alvor kommet helt op af sæderne. Det er kampen, de har set frem til. Embrace him in Spanish. Please obey my commands. Touch gloves. Touch gloves. Buena suerte. Leo. It's a Johnny, it's a good shot here. That's a good shot. Okay. Og så er det nu. Samuel. Sker. Johnny Bredal. Utrolig koncentreret. Har nedstiget sin modstander stort set gennem hele optakten her. Og Johnny er straks hurtigt fremme med sin lige venstre. Det er virkelig godt med den lige venstre. Og det er den, han skal holde Leo Gamez på afstand med. Leo Gamez tager det forløbig stille og roligt. Allerede nu kan vi se, hvor svært han har ved at nå ind til Johnny Bredal. Ja, han er nødt til at skære. Flytte sig, når Johnny anriger og så kommer ind på en vej. Men det er en rutineret rev, Leo Gamez. Det er Johnny Bredal selvfølgelig også med sine 54 kampe. Så hele tiden uden for Gamez rækkevidde, lige hvor det passer her med Johnny's rækkevidde, og føler sig her som Gamez går fremad og tilbage. Og det var det, han tegnede sig smadret godt mod Eddie Moyer i den første titelkamp. Hele tiden så nåede Moyers slag helt ind til Johnny Bredal.
voldsom hele tiden, for begge boksere er lynende hurtige. Men vi er i gang med denne titelkamp. Alle hårtyper indeholder 10% vand. Vand er essentielt for at holde håret smukt og sundt. Nye Dove Shampoo bevarer fugtigheden indefra og gør håret fyldigere og blødere. Nye Dove Shampoo. Unik fugtighedsgivende. Nogle gange skal der overskud til. Realkredit Danmark. Lidt mere overskud i hverdagen. Og her i Skøj Bredes ringhjørne er det Freddy Roach, der coacher, og Paul de Ville assisterer. Jeg ved ikke, om du fik fat i, hvad han sagde. Nej, det var lidt for utydeligt. Jeg synes, han sagde noget, at han i hvert fald skulle hele tiden passe på, for han er ikke ufarlig, Garmes. Nej, jeg tror ikke, han har vist det hele her i første omgang, for han er meget stationær i overkroppen, og han må næsten vise noget mere bevægelighed for at undvige Johnnys lige stød. Jeg skal sige, at Søren Søndergaard havde første omgang lige 10-10. Det er han godt med sin lige venstre. Der er pas på, at han ikke bliver fanget af den her gode venstre. Og der kommer to på Johnny Bredahl. Ja, presser Leo Garmes nu allerede her i anden omgang. Jeg har jo før set, at Johnny Bredahl har god effekt i sin slag. Han har vundet 26 af sine kampe på knockout. En dejlig venstre fra Johnny. Man kan se, Johnny han sigter efter panden på Garnes, fordi han eller så rammer han bare på raderne. Han går højt med raderne. Det er Johnny foreløbigt, der scorer de penge, der bliver scoret. Han forsøger at presse Johnny og få ham fanget i et hjørne, men han er hele tiden væk, når han bliver presset op med tårerne. Lynhurtig kombination, når det er venstre og højre. Johnny er i bevægelse, så er støden glider nemmere af på ham. Ja, det er i de tilfælde, hvor Johnny Bredahl misser sine slag, at det er farligt. Men han får i hvert fald den opbakning, han skal have her fra publikum i Falkenhavn-centret. Her hvor vi er slut på anden omgang. Alle hårtyper indeholder 10% vand. Vand er essentielt for at holde håret smukt og sundt. Nye Dove Shampoo bevarer fugtigheden indefra og gør håret fyldigere og blødere. Nye Dove Shampoo. Unik fugtighedsgivende. Always wait for him to make the first move. Hugo Deep Red, for women only. Your fragrance, your rules.
Ja, Freddie Roach opfordrer Johnny Bredahl til at bruge nogle double jabs med sin venstre. Og ikke nøjes med enkelte. Og 10-9 til Johnny Bredahl i anden omgang, ifølge Sanctionor. Det er ikke så nemt, den er at ramme Garmes. Nej, her fik han undvigt og forsøgt med venstre hug til kroppen på Johnny, men ja, det fik Johnny afværget. Det er som om Johnny virkelig ikke vil alt for tæt på Garmes. Nej, og Garmin står og venter på, at Johnny skal lave en åbning eller en fejl, og så længe Johnny han rammer og sikker, hvordan han bliver noget afsted, så er der ikke noget at komme efter. Ja, udmærket. Kontra boksning af Johnny. Johnny, uden han får stoppet ham med jabbet. Ja, godt venstre jab. Ja, man ser tydeligt, det er ikke nogen mister, hvem som helst, man møder, når man er oppe i sådan en tit klap på højkanten. Nej, der skal ingen fejl laves. Det er meget krævende for Garmes, han skal hele tiden hente de der 10-15 cm, der er i forskel i rækkevidde. Men forløbigt kommer til at rulle et godt blik for Garmes hele tiden. Så er den her. Det Brune Punktums nye show er et festfyrværkeri af flotte kostymer, knivskarpe monologer, elegant pingpong og lur mig, om de ikke har skrevet en masse fede musiknumre til dig. Og når enden er god, køb den på video eller DVD. Slut. Finale. Okay, næste spørgsmål. Er du nogensinde gået i byen uden trusser? Nej, jeg har aldrig gået i byen uden trusser. Der er ingen hemmeligheder mellem gode venner. Lejdetektor. Spillet, der afslører dig hver gang. Ja, der er dejlig ro i Johnnys ringhjørne. Fjerde omgang. Igen til Johnny Bredahl, tredje omgang på Søren Søndergaards scorekort. Og Søren, er der andet, Johnny kan gøre for ligesom at få mere fat i Leo Garmes? Nej, altså han skal lade Garmes komme og bruge sit jab fra os. Ja, straffe ham hver gang han forsøger, for det er Garmes, der skal skabe ham. Og Johnny er en mester i det defensive. Jeg er igen fra Johnny Bredahl.
Igen god venstre højre kombination. Ja, prøv at se hvor lang tid Garm slet ikke har fået lov til at aflevere et forsøg på et slag faktisk. Han kommer simpelthen ikke inden for rækkevidde af Johnny. Og så kan Johnny følge op. Han er målrettet nu mod Garmes. Legendariske hits fra flere årtier. Et formidabelt dobbeltalbum, inklusiv to nye indspilninger. The Savage Rose, The Anthology. Ja, Johnny Bredahl med en flot fire omgang, og nu skal det blive spændende at se, om han nu for alvor er væk. Vi har fået styr på kampen. Ja, jeg skal i hvert fald til at vise, hvor mange takter for Garmes, for at han kan få komme ind i kampen. Han, i øjeblikket er han kun en... Sidste omgang var han kun en statist nærmest. Det bliver svært, når Johnny er væk hver eneste gang, han kommer ind på rækkevidde. Ja, det bliver så mange slag i luften på Garmes, fordi han ikke kan nå ind til Johnny. Her prøver han med venstre. Ja, det er også tydeligt, at når Johnny Bredahl ikke... heller ikke altid kommer helt ind til Garmes. Han er fordi, han prioriterer ligesom at holde den afstand væk fra Garmes, for ikke at blive ramt selv. Men han har heller ikke noget at gøre ind på for hele distancen. Han skal holde sig ude fra afstanden. Fødderne til at løbe Johnny op, kan man sige. Han skal fange Johnny i en kontra. Ej, det må være frustrerende med de mange forsøg, som aldrig nå helt frem. Det er godt, Johnny Meyer. Så han er oppe på kampen, Johnny Meyer.
så har han Garmes lidt i vanskeligheder. Har han fået en lille øjenskand, Johnny, eller? Hvad ser ud, som om der er lidt over højre øjenbryn? Nej, det er bare en hævelse. Det må ikke ske. Og slut på femte omgang. Demerol Air Rush. Its taste to the limit. Vind en stærk oplevelse med tre af dine bedste venner. Check extremefriends.dk. Vi har Paddy Burns op i Johnny Bredias ringhjørne for at lige se lidt på den øjenskade. Det er sådan en mindre flænge nærmest på det højre øjenlåg. Ja. Så det behøver ikke at være noget specielt kriminelt, men... Altså, den kan, hvis den begynder at bløde, kan den godt komme til at genere ham, men den tror ikke ud til at være så alvorlig. Ja, det kan godt betyde, at Johnny Brede måske i lidt højere grad satser på at få afgjort kampen før tid. Og nu er vi altså 6. omgang, det er der, hvor de spiller Danica, mener hun, at det bliver afgjort. Ja, men... stadig med sin lige venstre, sin venstre jabs for at holde Garmes væk. Og så lurer han selvfølgelig på at kunne komme ind og krydse med sin højre. Men Garmes passer selvfølgelig på sig selv. Rødhvide udfordrer, synes jeg, for han har jo ikke prøvet andet end det, han startede med fra starten, og han går frem i samme tempo. Og Johnny Brede med dyb højre. Og så igen venstre jabs. Men tegningen er stadig den samme. Garmes lidt fremad, og Johnny hele tiden rundt om ham. Og i den afstand, hvor han ikke kan rammes. Ja, nu tiger Johnny ham lidt. Han bevæger sig hele tiden uden for Garmes afstand, og vil gerne have ham til at blive så irriteret, så han styrter frem. Ja, nu er kombinationen af Johnny. Venstre højre. Lige venstre fra Johnny Bredal. Den virker stadig meget koncentreret og tændt. Hvad er der for en venstre ind, Garmes? Og så Johnny får en god afslutning her på det er et omgang. Man kan sige, at den uppercut, som der holdt sig meget snakker om, at Garmes skulle slå den. Den er selvfølgelig svær at slå mod en mand så høj som Johnny. Og jeg har da heller ikke set antydning af det endnu. Og her er slut på 6. omgang. Halvvejs i kampen er vi. Er Blue tilbage med deres helt nye suveræne album og superhittet One Love.
flere Blue Hits? Så køb CD'en i butikkerne nu. For me, the choice to live an ordinary life is no longer an option. Hang on for the ultimate spin. Spider-Man, nu på VHS og DVD. Ja, vi skal til syvende omgang, her hvor vi ser glimt fra 6. Hvordan Johnny Breda hele tiden holder afstanden, men får alligevel fra Venstre Derps. 10-9 igen til Johnny Breda, så pointmæssigt ser det i hvert fald fornuftigt nok ud på Søren Søndergaards scorekort. Gammes, der skal vise noget. Det er ham, der er udfordreren. Og indtil videre, så synes jeg, at Johnny Bredal, han er mesteren værdig. Jeg ved, hvornår Johnny kommer med sine double jabs, som de gerne ville have for ringhjørnet. For lidt tid i hvert fald. Ja, det er hans spil om at prøve at lukke mere for kombinationerne. Jeg tror lige, at han skal have rent hånden af Garmin sin her gang. Så tror jeg, at han vil prøve at være lidt mere aggressiv i slutten af omgangen. Ja, nu er det, der er variation. Medrivende titelkamp er det i hvert fald. Det kan man også fornemme på publikum. Ja, man sidder hele tiden ude på kanten af stolen for, om Garmin skulle få et straffer ind, men indtil videre må man ender, eller sige, at Johnny har syg over sagerne. Det er netop, som du sagde også, med så to dygtige bokser, at det, der må ikke begås nogen fejl. Det kan blive kostbart. Der har været mange gode fra publikum til Johnny Bredal, men jeg tror ikke, kan vi høre dem. Jeg er selv fuldt koncentreret. Her er det. Tæt på at komme ind med en god uppercut. Forsøger Garmin. Det var en flot højre for Garmin, at det står ind over. Nå, det var en flot afslutning på denne syvende opgang. The Voice præsenterer Sash. Dagens kongen er tilbage, stærkere end nogensinde. 16 nye dagens hits, samlet på én CD. Sash. I butikkerne nu. Hvor længe gider du leve med det? Bredbånd. Fast pris, uanset forbrug. TDC Internet. Få det noget nemmere. Ja, jeg må jo med beklagelse sige til Lisbeth Jannicke, at det ikke er i 6. omgang, at Johnny Bredal afgjorde kampen. Nu er vi klar til 8. og 7. omgang giver altså til Johnny Bredal, ikke 10-9. På Søren Søndergaards scorekort. Godt, Johnny. Johnny!
Vi prøver Johnny forskellige kombinationer. Ja, det var lidt dybt for Oliver Averkost. Blev lidt mere dristig. Ja, jeg kan sige, at op på kotten er måske svært at få ind på kæben. Med sin venstre jab, så han rammer, fordi der er måske ikke kompetent på hver sted. Ja, det er. Godt job, det er. Ja, ja, op og frem. Åbner med venstre. Kommer ind under på højre. Og holder hele tiden afstanden til Garmin, så han ikke får samme for at få kontra. Smyger sig rundt om Garmin, som en gazelle her. Garmes. Johnny har stadig en udmærket afstand. Ja, han undviger godt, Johnny. Så er det pludselig ham, der er igen inde i ringens midte. Garmes virker meget frisk endnu, men han må være meget desperat. Ja, ligesom om han forsøger lidt mere nu, Garmes. Ja, det kan være det, der lige skaber hullet til Johnny. Slut på 8. omgang, 4 omgange tilbage. Så er vi fra ganske lige i Leo Garmes ringhjørne, og her så over til Freddy Roach, og gode ord til Kjell Brenel, prøv at se hans lige venstre jab der, hvor det går godt ind. Og vi skal så i gang med 9. omgang og 8. omgang, gået til Kjell Brenel 10 igen. Så det ser rigtig godt ud. Og så er det altså den her omgang, jeg har tippet, den bliver afgjort akkurat som kampen mod Heidi Møger. Men lad os nu se. Jeg har stadig vores ekspert-tip alle 12 omgange. Ja, det virker som om, at vi er lidt træt af at rende rundt efter Johnny Brøndal. Ja, han er simpelthen ikke hurtigt nok på fødderne til at fange ham. Så han er næsten nødt til at vente på, at Johnny kommer selv. Forsøger at gå fremad, men har hele tiden alt for langt hen til Johnny Brøndal. Og så endelig af nærheden, så får han Johnnys lige venstre, eller venstre jab i ansigtet. Og i dag er
Kan passe på, at ikke spille overmod. Ja, Gammes viser her lidt sin farlighed. Han havde helt håbet sig for at komme til de her situationer. Blevet lidt mere aggressiv nu, Garmes. Ja, der er blevet lidt Johnny's øjenlåg igen. Ja, der er venstre ud fra Garmes. Der er stadig huskerapparaterne oppe, Johnny. Når endelig han får ramt Garmes, så er det noget, der kan mærkes. Ja, det er virkelig... Virkelig for Per Fanden Garmes her! Det var en overblikket, Johnny. Og her er så slut på en dramatisk lignende omgang. Siger du til lidt god gammeldags røvgitar? Kronet langgang og rock med. Iron Maiden, Edward the Great. Det er tunge sager. Ja, der er igen blevet lappet på Johnny Bredels højre øje. Christian har på højre øjenbryn, eller højre øjenlåg er det faktisk. Der ser vi situationen i slutningen omgangen, hvor Garmes er presset op på tårene. Og vi er allerede i gang med 10. omgang. Og det har virkelig været en titelkamp, der er levet op til de store forventninger. Og 9. omgang er altså dømt 10-10 hos Søren Søndergaard. Uafgjort. Anden gang det er sket. Og det vil så sige 8 omgange. Eller 7 omgange er forløbet til Johnny Bredahl. Ja, jeg kan ikke se, at en pointsejr kan være i fare, men i øjeblikket virker Gomes gang stærk, og det er nu, at Johnny skal blive ved at holde sig på afstand. Jeg tror nok, at Gomes er klar over, at hans chance det er at stoppe kampen før tid. Ja, det er han godt klar over. Han har ikke andre chance. Og derfor er der også god chance for, at han vil tage nogle chancer her de sidste 3 omgange. Variationer igen. Man skal stadig passe på, når der er tæt på Garmes. Ja, Johnny Brinkmann er lidt oftere i den her omgang kommet helt tæt ind på Garmes. Det er ikke det, han skal. Hvad er den vise? Nu er det vigtigt, at... Her kommer Johnny, men... Garmes bliver ved at gå fremad i det samme tempo. Jeg håber, at Johnny er i den gode form, som... Han har fortalt os på forhånd. Nu går vi så langt hen i kampen. Ja,
virker som om Johnny er ikke... Ah, kommer han lige godt tilbage. Ligesom jeg tror, at han er ved at få en træt periode. Åh, så bliver han slået i nakken, Johnny Bredahl. To omgange tilbage. Det er den meget seværdige og spændende titelkamp. Wired up to. På Wired Up 2. Ja, der er travlet i Johnny Brindels ringhjerte. Paul DeVille og Freddie Roach og Patty Burns er oppe, og her sidder Jacqueline. Og ja, ja, hun er ikke helt tryg med situationen, kan man næsten se på hende. Det er ikke blevet helt så nemt, som hun måske havde håbet på. Nej, og der blev virkelig sagt store ord til Garnes over i ringhjørnet, og han blev rykket i begge øreflipper for at være helt klar, når han kunne på ringhjørnet. For at blive lidt højere, måske. Det kunne godt have. Det skulle nok være larmen, at han rykket i. Ja, det er godt, Jørgen. Ja. God venstre, Jack, det er også. Og publikum. Prøv at bære Johnny Bredahl frem til sejr. Men hvis han holder kampen ud med den her stil, og ikke rammer ind i et knockepunch fra Leo Garmes, så venter der Johnny formentlig en kæmpe opgave, enten i USA eller Japan, til foråret. Ja, jeg gør mit forsøg at lade Johnny til at komme ind og lave de to slagsmål, men han hopper ikke på den. Ja, så skal han passe på, ikke at komme for tæt på. Det er svært at ramme. Ui, der bliver højere fra Garnes. Johnny ramte jer en højere. Ja, det er... har udviklet sig til en rigtig spændende titelkamp her. Han har indtryk af, at der er slet ikke noget afgjort før. Nej, på sidste gongongslag. Ui, der bliver Johnny ramt igen. Han står balancen lidt. Så skal jeg lige køre de sidste godt 20 sekunder hjem. Ja, nu bider Garmes fra sig. Sådan, Johnny. Venstre. Før han kommer. Og der er det Garmes igen fremme. Ja, han får en udmærket afslutning på opgangen. Så er Flue tilbage med deres helt nye suveræne album. Og superhittet One Love. Hvis du vil høre
flere Blue Hits? Så køb CD'en i butikkerne nu. For me, the choice to live an ordinary life is no longer an option. Hang on for the ultimate spin. Spider-Man, nu på VHS og DVD. Ja, jeg kan afsløre, at Søren Søndergaard har 10-9 til gerne sige et omgang, og det er blandt på grund af det her, hvor Johnny bliver ramt først af venstre og så højre. Men altså nu 12. og sidste omgang. Og så gælder det om at holde hovedet koldt, og koncentrationen helt i top. Ej, det er klart, Johnny. Men Garmes har ikke opgivet at stoppe Johnny, kan man ligesom se. Sat sig meget mere, end har gjort tidligere i kampen. Det er virkelig råbt over fra Garmes ringhjørne nu. Bare lige højere fra Garmes. Vi ved at arbejde med din venstre, Johnny, for at holde ham beskæftiget. Nu må der ikke ske nogen. Nej, fornuftig nok, så er Johnny rundt nu. Og publikum fuldstændig op og kører i øjeblikket. Og det er nok et udtryk for, at man ikke er helt tryg ved, hvad Garmes kan præstere her i kampens slutfase. Der er stadig over et minut tilbage. Johnny har blevet ramt mere her i slutningen, end har gjort i de første 8 omgange. Hvor faktisk Garmes slet ikke brugte sine næver. Han fik ikke lov til det. Han ville gerne. Mindre end et minut, og gælder det for Johnny Brennan om at køre tingene hjem, så skulle der ikke være nogen problemer med at beholde sine to titler. Det er bare det, det er farligt, fordi den anden går stadig frem, selvom han bliver ramt. Nej, ved at slutte Garmes. Og så er tiden ved at være... Kom så, 12 sekunder skal du holde endnu. Ikke risikere noget, Johnny. Sådan. Det er en fantastisk afslutning. Spænding til det sidste, men stadig med et Johnny Bredahl. Ja, det kan vi sikkert være. Den bedste. Og det sidste scorekort, der har Søren Søndergaard 10-9 til Garmes. Og det vil så sige, ifølge Søren Søndergaard, så vinder Johnny Bredahl altså på pointen, men ikke samtlige omgange. 112 har du, så det bliver spændende at se, om det holder stik. Men det blev i hvert fald den titelkamp, mange havde håbet på. En svær, men god kamp. Ja, man må sige, det er fantastisk, at Johnny Bredahl og næsten på mange punkter udbokse første udfordrer, når verdensmesteren udboksede han også. Altså, det skal manden, der skal stoppe Johnny, det er en, der skal slå ham ud faktisk. Boksemæssigt er der ikke nogen, der skal måle til ham. Ej, blændende teknikere. Her har vi så Jacqueline, hun er godt klar, og den er jo sko nok. Og glad for, at Johnny gik hele vejen igennem.
med en enkelt drift på over det lige nøje. Og Johnny over også. Tak for kampen til Leo Gardas. Og så er det Leo Gardas. Dommerne, Franco Briami fra Italien, Jalem Prayasat fra Thailand og Samuel Conde fra Puerto Rico, som afgiver deres dommerstemmer, og det skal blive spændende at se, hvor stor sejren bliver. Men altså, vi skal også ligesom erkende, at Johnny Breda er forsvarende mester, så det var den anden, der sådan set skulle være meget ovenpå, hvis han skulle blive titlen frem. Han viste den mod at gå på, hvad der skulle til, men han rammer jo alt for let i starten af kampen til og kan vinde kampen. Det synes jeg i hvert fald. Det er lige en rigtig bokser, Freddy. Now I'm looking like a real fighter. Ja, han modfejler ikke noget, Johnny Breda. Nej, det er der ikke godt. Det tog sin tid, Johnny. Yeah. Og mens vi venter på afgørelsen, så kan vi da lige sige, at den sidste kamp i aften, det er jo så Mads Larsen mod Roberto Coelho fra Brasilien. Mads Larsen, der altså også står foran en titelkamp i nær fremtid. Nu har vi fået præsidenten for Dansk Professionel Boksforbund op, Jes Andreasen er her, og vi venter så på supervisor, det er fra Panama, Bolivar i Casa. Det er supervisoren, der kommer op nu. Og jeg kan se Per T. Augustin. Og når vi så får begge bokserne samlet sammen herude, sammen med Steve Smoker, så skal vi uddele de to bælter. Og det bliver i stand sandsynlighed jo selvfølgelig hos Johnny Bredahl og så Lauber Krantz. Men en udmærket indsats af Leo Garmes, der altså virkelig var handicap af, at han havde. Og så har jeg fået sedlerne. Nu får vi Johnny Bredahl herud. Og jeg kan fortælle, at Samuel Gonda fra Puerto Rico, han har 115-114. 115-114. Vi har Prayat Sab fra Thailand har 117-112, 117-112. Og Franco Briami fra Italien har 117-113, 117-130. Og de er alle til fordel for bokseren, der har beholdt sine titler, Johnny Breidel. Johnny Breidel, det er dommerstemmerne 3-0. Men jeg må sige, den første var meget lige, 115-114. Ja, det er jeg svært ved at se. Men, okay, Johnny beholdt titlen, det var det vigtigste. Det er det vigtigste, ja. Oliver Igarza, præsidenten for Dansk Professionelle Boksforbund. Selvfølgelig Jes Andreasen, Lauberkrantz og Sine Bælter, som skal hjem og hænge igen. Sammen med alle de andre, der som jo er og, trækker, som